Godt. Vi lander, lister ubemærket ud, tager planteprøverne og så væk i en fart. Ja vel, kaptajn. Det er en stor ære, at jeg måtte komme med. Og jeg vil gøre alt for ikke at skuffe dig, kaptajn. Hvad som helst. Nok snak. Fokuser på opgaven. Klar? Klar. Mission accomplished. Lad os komme tilbage i en fart. Yes, vi bliver angrebet. Er du okay, kaptajn? Ja. Jo. Oh.